Nu er den... Har du startet nu? Yep. Fuck. Well, Taste me hard. Taste me hard. Jeg tror, der er 1 eller 2 hold. Sammen der, han er sygt ass. Det er ikke sygt. Nej. Der er ikke nogen... Der er i hvert fald... Der er måske 2 hold, eller så er der 1 hold og en solo. 26. Synes, hvad sker der for min hold? Eller min hånd, jeg svæver. Og jeg var lige ved at skyde en AI. 54 for ham der. Død. Steel kill. Fuck det. Annie, vi følger efter ham, hvis han er dårlig, så han bare går hen til sin bil. Ja. Jeg var lige ved at smide ham ud over. Ja. Han døde helt. Er der ikke andre? Der er andre ikke. Teach me how to do. Teach me how to do. Jeg har ikke nogen shotgun. Det har jeg lige fået. Fuck dig. Vil du have den? Nej. Mm. Ikke når du har rørt den. Det har jeg heller ikke endnu. Jeg equippede den bare. Jeg har ikke været over på den. Det er løgn. Synes jeg spørger, jeg kan ikke se min våben på grund af mit skin. Jeg har en shotgun. Der er nogen. Jeg hører en, der går. Jeg har lige set... ja, de går derop. Det er min. Ja, du får ham. Du tager ham. Nej, min business turret dræber ham. Yes, sir. Ups. Ikke op. Hallo, mit business turret skal dræbe ham. Jeg følger bare frem. Han er her. Nej, hvorfor kan min business turret ikke dræbe ham? Her. Så kan jeg lige smage den. Fuck. My god! Fuck dig. Tak. Min business turret. Jeg var ved at dø, okay? Så kom væk derfra, din dumme æble. Jeg har splashes. Farvel. Fuck det, jeg ser køst ud, når jeg løber. For sat. Fuck, jeg ser køst ud. Teach me how to do. Teach me how to do. I'm gonna take Trille to the old time. I'm gonna cut your sack full of. I got the McDonald's in the back. I got the fries in the back. Yeah. Der er nogen. You're not singing. Hey, Annie, der er en. Business! Chris, så kom væk, så du ikke bliver beamet igen. Så, nu har jeg lige reddet. Er det der? Jeg vil have lootet. Der er en mere! Chris, kom op her igen. Ja, jeg løber bare rundt om ham. Scope burst. Jeg synes, jeg svæver, det er det mest broken lort i spillet. Hallo, den er så broken. Jeg danser lige. Fuck, det er så lukket. Hey, Annie. Når det er, vi vinder. Ja, jeg danser bare loser. Jeg sidder sådan her foran dig, så danser du bare loser til mig. Ej, det er ikke dans. Fuck, det er cursed, det der. Den følger legit med til skinnet. Prøv lige, gør den igen. Ja. Jeg er traumatiseret. Oh my god. Hallo. Jeg blev traumatiseret.
Nå, okay. Skal vi dræbe nogle små mongoler? Jo. Jeg føler lige den der dør blev åbnet, men det kan godt være, det var mig, der Same. Jeg kommer fra ovenfra. Jeg kommer nedefra. Ja, der er nogen anden. Jeg så lige en med mine egne øjne. Jeg ser det også. Han ved ikke, jeg sidder her. Han hørte noget. Han er oppe med mig. What the fuck, der sad en eller anden lille lortekæbe. Bro, jeg kan ikke finde rundt i det her. Jeg kan ikke finde rundt i det her, lort. Yeah. Jeg kommer ud. Jeg spawner en business to det. Jeg har spawnet min business to det. Hvorfor er min rampe fucking fender? Jeg kommer ned så. Nej. Okay, så bukser jeg ikke. Der var en eller anden, der lige dræbte min business to det. Nu skal vi ned på revenge. Vi skal på revenge for den springer den gennem business. sygt mange døre, så begynder du at løfte. Jeg fik revenge for din business hurt. Ej, du må gerne få den. Ej, jeg gider ikke have den. Jeg vil ikke, jeg vil se hvad andre. Så tager jeg den. Annie, der er minis herovre. Blev han nukket? Nej, han døde helt. Han døde direkte. Annie, jeg er minis til dig. Nej! What the fuck? Han spawnede bare lige pludselig. Han spawnede bare i ansigtet på mig. What the fuck? Han spawnede? Der spawnede bare en fucking venom i hovedet på mig. Nå, god damn, han spawnede bare i hovedet på mig. Han løb herind. Bare kig opad nu. Han så dernede. Jeg ramte ham på 109. Altså, for fuck. Han løb ind igen. Okay, fuck, jeg har lavet en X-Factor. Go! Nice. Jeg synes, han spawnede bare lige pludselig på mig. Fuck, jeg skreg bare død ind i øret på mig selv. Vil du have en, Jeg har 2 Dell coins. Oh shit, der kommer nogen. Altså, vi skal ikke sidde samme sted. Så dør vi. Jeg løber ud Så til dør mig. jeg i hvert fald. Her. Oh, nice. Jeg ramte ham for en del. Der er en mand. Full boxet. Hell no. Han kom ud af min full box. Hvorfor kan jeg ikke bygge? Ved mig, der er to. Jeg prøver at komme. Men det er svært. Jeg kan ikke komme ud. Han er deroppe. Der sidder begge her. De begge to er lige på mig. Ja. Det er godt, jeg gav dig min doubles. Ja, dine little coins. Jeg sidder så perfekt her. Jeg Så sidder bare med ikke fået premiere imod endnu. Nå. Annie, du har den der shotgun, du kan godt dræbe den. Yes, Jeg vil bare tage bilen og bare speed væk. Bare speed væk med bilen. Nej. Jeg vil dø. Skal du dræbe den? Oh shit, jeg tror jeg kunne nu. Den larmede for meget. Ja, pas på over dig. Pas på, hvis de bare spawner i din boks igen. Som de altid gør. Han er lige der. Jeg tror godt, han ved, jeg er her. Nej.
Aldrig. Because I think you really got that. Just... De flygtede selvfølgelig. Jeg skal lige have dit kort. Ellers kan du også bare... Og så er der en bil lige ved dig. Jeg gør bare reboot her. Ja. Lad mig lige købe Enchanted. Nej, ved du hvad? Jeg har ikke nok hvide heals til det her. Jeg kommer til at dø i stormen. Så køber jeg. Oh shit. Hallo, vil du vide, hvorfor Naja hun stod og ventede på... hvad er det nu? Vilfred sammen med alle dem der... Nå, okay. Hvorfor? Jeg sagde, vil du vide? Så sagde du nej. Nå, jeg spurgte om jeg gjorde. Nå, jeg vil gerne vide det. Okay, nu... det var fordi, at dagen før så havde hun sagt et eller andet med, nå, men hvis han er lækker, så vil jeg da gerne prøve, eller sådan noget shit. Fanden, seriøst. Nej, jeg tager dig sammen. Få skaf et liv. Men Annie, cancel og hoppe ovenpå, og helt ovenpå. Så du også bliver TP'et. Så du også bliver TP'et. Stop. Ja, der. Der har man... Nå, okay, man blev førhen bare TP'et. Okay, hvornår har du sidst spillet? Det er fandme nogle år siden, så... Hvis man bliver TP'et. Annie. Yes, der. Nå, skal lige... Prøv at gætte, hvad emoten hedder. Just Dance, eller hvad det Den hedder Evil Plan. Hvad tror du, den hedder? Et eller andet Sandy. Den hedder Spree. Hvad tror du, den hedder? Take the L. Ja, hvad tror du, den hedder? Orange Justice. Okay, hvad tror du, den hedder? Den hedder det samme som sangen. She baddie, but she only 10. Nej, den hedder En Harmut. Ej, nu skal jeg passe på, men det tror jeg, den hedder. Det hedder emoten i hvert fald. And that is all it matters. 77 crack dernede. Hvorfor er det egentlig, jeg ikke har nogen fucking af os? Ja. Jeg er lidt... Jeg kommer. Jeg har en kneecapper. Yes. Jeg har også en bananflue i ansigtet. Dem her, de er i hvert fald bedre end dig. Jeg ved ikke lige, om de er bedre Det er ikke end svært. dig. Det er ikke svært at være bedre. Netop, det er derfor. Du ved, hvad jeg vil Jeg ved ikke, om de stadig er der. Hvor er de? Jeg ved jo ikke, om de stadig er Eller der. hvor sad de? Ja, det ligner, der sidder en derinde. Så hvis vi bare sprayer på højre klik, så er de døde, hvis det er, at de sidder der. Ja, de sidder der. Der er nogen. Men de sidder ikke her. De sidder her. Bare venstre. Spray. Jeg har det med full charge. Don't. Pas på hans teammate. Hvor sidder han? Frem 16. Hallo, spray. Ja. Ja, jeg kommer efter ham. Jeg hader det der. Ja, sådan der. Oh god damn. Hvad er det der for en midt? Jeg har en sygt. Jeg havde også en grøn. Der er Mythics herovre, tror jeg. Der er også Exotics. Jeg skal have en.
Fordi du fik sidst. Og jeg vil hellere have den der. Ja. Du må gerne få Brutus minigun. Nej, tak. Og lige nu der rebootet. Den er faktisk pænt OP. Reboot. Reboot. Ja, hvis man er en klam lille sprayer som dig. Ej, jeg kan bare ikke rigtig finde ud af at bruge minigun. Det kan jeg heller ikke, men det er fucking dejligt, hvis man bare prøver. Jeg synes, det er fucking klamt dem, der bare kommer ind i ens boks, og så bare sprayer det her. Ja. De kommer ind, ikke Annie? Du sådan sidder der, og så gør de sådan her. Jeg spawnede på en chest. Der er nogen. Okay, de er sygt lort. Sådan sygt. Annie. Ja. Samler. Han smed der. 87 hvid død. Søst, bum. De havde bare absolut et. Okay, ham er nede. Men jeg har... Okay, goddamn, han havde mange skud til farmand. Okay, der kommer nogle medaljer bag os. Bag os. Lige bag os. Jeg hopper ind i den her, så vender jeg mig om, og så... når de kommer, så sprayer jeg bare med de kan snilt se dig. De kan se dig, du sidder helt ude i kanten. Fuck mig. Hvor var de? I don't know. Men du kan se på minimappet jo. Ja. Der er noget, det ligner noget, der bliver bygget deroppe. Noget metal. Hvor? Det er deroppe. Det har jeg bygget, og det er ikke metal. Det er... Nej, det ligner, der er noget, der bliver... Ja, der er noget, der bliver bygget deroppe. Jamen, de er jo også lige der. Hallo, bare spray dem, hvis de kommer. Bare spray dem. Jeg var lige ved at spraye, fordi du sagde bare spray. Det ville have været dumt. De er oppe på siden af os. Nu er de foran os. De er foran os. Okay, Chris, sådan her, ud i siden, og så rotate rundt. Min er død. Lige om lidt. Min er sådan her død. Min er helt død lige om lidt. Ja, der er død min her. Og jeg skal slukke. De står lige derovre, så. Jeg skal slukke. Ja. Kan du klare det alene? Men så drop lige din shotgun. Men jeg dropper også Mats. Jamen jeg har kun. Okay, vi ses. I think you really got it done. Hvad siger du? Nej, du var ved at lave en attitude-læsning, der var lige ved at komme over på dig. Hvad? Monandun. You have this. Bum, så jeg skal bare rotate that side. Der er simpelthen en chest. Fuck. Come on. Ej, det ville faktisk være fedt, hvis man kunne høre det der video. Come on, jeg har den. Okay, det er mig mod en anden solo og 2 duos, I think. Altså, er det dem alle sammen, der fighter? Eller er det bare de 2 duos? Ham solo, og ham kan jeg snilt få dræbt. Okay, jeg skal bare lige lidt længere bagud i zonen her.
Det står jeg fint nok. Den er busk. Den er perfekt. Eller den der. Ja, men jeg tager den der længst bagover. Det er bedst. Det var soloen. Nu er jeg den eneste solo tilbage. Og jeg skal rotate det side 100%. Oh shit, jeg ved ikke om det her er det der side. Okay, det her det er dead side åbenbart. Men det er mig en solo og en duo. Okay. Come on, jeg clutcher det her. Jeg clutcher det så hårdt. Ja, den her busk, den er perfekt. Men det er ikke en... Eller hvad? Er noget af den? I don't know, men de skal hen imod mig. Come on. Ja, når de kommer hen imod mig, så er de jo døde. Nej, er det mig mod... Ja, det er mig mod duo. Shit. Jeg er cooked. Vent, ham der. Hvis jeg kan ramme ham, og så jeg lige kan få et beamman på ham. Shit. Nu ved de i hvert fald, jeg sidder her. Død! Come on, come on, come on! Det er en. Shit.